på bane 2. Ja, det virker. Har vi Sofie Fredslund på Romeos Hibelina, en 5 år gammel hoppe, efter Roland og Langvandsskovs Angelina, morfaren af Hans Tambur. Spørg ham lige, dreng. Skal du med det her? Ja. Jeg skal ikke have mere. Selvfølgelig kan han være sagt om starten. Ja, jeg vil bare sige, Har vi fundet småmønter? På. Kan du måske holde sagen? Nå, nu tror jeg, det virker lidt. På springbanen er det vinter og soldagsudløbet i Atlantis, vi ser her. Og den næste, der skal holde sig klar derude, det er Clara Simon. Nej, det er Line Travlov på Hermes Hibios. Det var kæft, jeg synes, så havde jeg sådan lidt, jeg har jo været lige vant til at drive meget på herresøvs, ikke? Jo, bare det kunne han fandme ikke lige op. Min mor prøv lige at løbe op, bare sådan at følge ham i stedet for. Jeg har altid fået at vide, at man skulle bare lave til på. Man er okay, jo forskellige børn. Ja. Men det er også bare fordi, det ligesom har dækket timer, eller hvad? Kom på knaller, du ved, først og fremmest. Hun kunne ikke lige ned på bilen, og så var sådan, okay. Og så kommer hun bare med tak, og vi kan få 2 måneder bag med den. Nej, det er jo en lavere. Tak, det var fint.